Hej og velkommen. Vi vil gerne have den næste stykke tid fortælle lidt om UV-strålingens egenskaber. Håber, I synes, det er interessant. Vi vil gerne gennem de her forsøg med UV-perler vise, hvor stærk UV-stråling er på de forskellige hvad skal man kalde det? Strålinger. Med den her lille UV-indikator vil vi måle UV-stråling, og her vil vi finde ud af, hvor stor betydning de forskellige UV-indekser har på de her UV-perler, og hvor lang tid det så tager. Den her lille fine perlerække med UV-perler har ligget under den her UV-lampe i cirka 2 minutter. Nu vil vi se, hvordan UV-perlerne har reageret på UV-strålerne efter 2 minutter. Sådan her ser perlerne nu ud. De har fået godt med UV-stråling og har reageret og fået masser af fin farve. Vi vil nu lave det samme forsøg med denne her UV-perlerække udenfor i sollyset og se, hvor lang tid der går, før de her så har samme farve. Den her perlerække, UV-perlerække udenfor i direkte sollys. Den har været inde i cirka 30 sekunder og godt nok allerede fået aftaget noget farve. Men som I kan se, så er den her UV-stråling meget kraftigere og har også reflekteret meget bedre på perlerne. Nu vil vi gå i gang med forsøg nummer 2. Det indebærer et glas vand, en UV-lampe, en UV-perlerække, som vi putter ned i vandet, og påfører UV-lampen godt nedover. Med dette forsøg kan vi vise, at vand reflekterer bedre med UV-lys. Derfor vil det gå endnu stærkere, før at vores UV-perlerække får lys. Og nu er UV-perlerne været nede i 2 minutter. Og vi vil se, hvor okay. Her vi kan konkludere, at det er i hvert fald ikke blevet, de har ikke fået lige så mange UV-stråler, som da de var udenfor, og det er heller ikke hele vejen rundt, at de har fået UV-stråling. Wow. Godt. Her har vi så en lampe, vi skal forestille en lampe, og vores UV-perlerække. Når UV-strålingen rammer UV-perlerne, begynder de her at tage farve. Det er den samme reaktion, der sker på vores hud, når vi får UV-stråling. Fra en lampe, der ligger den cirka på 1, mens hvis vi går udenfor på en ikke solrig dag, vil den ligge på 10. Vi har lavet et forsøg, hvor vi har puttet solcreme oven på UV-perlerne og lagt dem ud i solen. Med dem der kan vi så se, at der går meget længere tid før, at UV-perlerne ligesom begynder at tage farve, hvilket betyder, at solcreme beskytter mod UV-stråling. I de forsøg, vi har lavet, kan vi konkludere, at UV-strålingen den er højere, når man ikke er i vand, end når man er i vand. Solcreme beskytter også mere mod UV-stråling, så man ikke bliver mere rød. Stop.